fru Pigalop har guldfisk i en krukke, og to små søde katte i en kur, og hun har tusind døre, hun kan lukke, og krummer, hvis hun ser en sulten spor. Fru Pigalop har kukuer i sin stue, og 14 potteplanter, jo hun har. Fru Pigalop er byens bedste frue, i hvert fald er hun mægtig flink og rar. I hvert fald er hun mægtig flink og rar. Det er den 1. december, tidlig om morgenen. Fru Pigalop har sat sig tæt op ad kakkelovnen ind i stuen. Hun sidder ved det lille klapbord og er meget optaget af at lave en liste over alle dem, hun skal skrive julekort til. Men det er lettere sagt end gjort, for man kommer let til at glemme nogen i farten, især når man hele tiden sidder og tænker på, at man har allermest lyst til at kyle kuglepennen langt væk og hellere lave noget helt andet. For eksempel male lidt i måneskinnet ude på verandaen, eller liste ud i køkkenet og lave nye spændende mader med hittepåpålæg. Mens hun sidder der og mærker, hvordan den dejlige varme fra kakkelovnen gør hende mere og mere søvnig og gør julekortlisten mindre og mindre vigtig, sætter hun sig pludselig op med et ordentligt ryg. Et øjeblik svimler det næsten for hende. Så sunder hun sig. Sådan set havde hun jo glemt hele redeligheden. Alt det, der skete forrige jul. Hun havde jo skrevet sine julekort i god tid. Ja, hun havde da malet alle julekortene selv med små tegninger af alle dyrene og fuglene, som plejer at besøge hendes velforsynede foderbræt uden for tusinddørshuset om vinteren. Hun havde gjort sig ekstra umage med kortet til Henrik og Pernille. De skulle have haft et kort med en tegning af hende selv på trappen til tusinddørshuset. Faktisk et helt lille mesterværk, når hun selv skulle sige det. Men hvad skete der så, til trods for, at hun tydeligt mener at kunne huske, at hun egenhændigt afleverede alle kortene i skødet på postmester Pakke nede i byen? Nåede hendes kort nogensinde frem til adressaterne? Aldrig. Ingen af dem. De forsvandt sporløst og uforklarligt. Alle på nær et, som oven i købet havde den frækhed at vende tilbage til hendes egen postkasse, og det langt ind i det nye år. Det hjalp ikke en døjt, at postmester Pakke straks satte en omfattende undersøgelse i gang. Fru Pigalops julehilsener var som sunket i jorden. Besynderligt. Man skulle næsten tro, at der gik en lyslevende julekort-type bande rundt i den lille by, hvis hun altså ikke vidste bedre. På bakken med piletræerne, med hovedet i skyernes løn, under en blinkende stjerne, står gæstfrit på klem en dør. Og hvis du nysgerrig lister et smut derop for at se, finder du tusinders huset gemt under dyner af sne. I tusinders huset på bakken, der sker der jo lidt af hvert, af dit og af dat, når først fruen tager fat, og det er da ikke så sært. I tusinders huset på bakken, med hovedet i skyernes løb, under en blinkende stjerne, venter på klem en dør, venter på klem en dør. Mod bakken med piletræerne snor sig en svimlende sti, hvor du kan prøve din slæde og stå eller falde på ski. Og helt oppe spir og gesimser, der gør dig forventningsfuld. Det er tusinders huset, der venter,
og fruen med hjertet af guld. I tusinders huse på bakken, der sker der jo lidt af hvert. Af dit og af dat, når først fruen tager fat, og det er der ikke så sært. I tusinders huse på bakken, med hovedet i skyernes løb, under en blinkende stjerne, venter på klem en dør, venter på klem en dør.